Hej med jer. Jeg hedder Lene, og jeg er programleder på Mads Eksperimentet, som i år hedder Indeklima og trivsel og koncentration hos de danske elever. Og selve Mads Eksperimentet, det bliver sådan en helhedsundersøgelse, hvor vi måler på 6 forskellige fysiske parametre, som handler om indeklimaet. Og så kombinerer vi det med en trivsels- og koncentrationsundersøgelse hos eleverne, så vi ligesom kan krydse, hvad er det egentlig, der har betydning for elevernes koncentration og trivsel. Derudover bliver det også verdens største interventionsundersøgelse om indeklima, for vi kigger nemlig på forskellen på 2 ting, hvad frisk luft har af betydning for indeklimaet. Så den ene dag, hvor man laver masse eksperiment, der er eleverne udenfor før lektionen, og man lufter ud i klasselokalet, og den anden dag, der gør man fuldstændig, som man plejer på skolen. Og så kigger vi på, om det har nogen effekt, at eleverne er udendørs og i øvrigt også for frisk luft, inden det er, at de skal ind i klasselokalet igen. Men det er selve grundmasseeksperimentet. Når man tilmelder sig, så er det obligatorisk at gennemføre det. Men vi skal også bruge 100 ekstra klasser til et ekstra forsøg. Og det bliver rigtig spændende, fordi det, det handler om, det er kemi i luften. Når jeg står her i luften, i det her lokale her, så indeholder det jo, det ved vi jo godt, CO2 og en masse andre ting, støvpartikler osv., men der er faktisk også masser af kemi i luften her. Mange forskellige stoffer kan man måle her. Og der sidder en forsker på Aarhus Universitet og kigger på det, og han vil rigtig gerne have en masse prøver fra jer derude. 100 tilmeldte klasser leder vi efter. Og det man får ud, hvis det er, at man tilmelder sig det her ekstra eksperiment, det er de materialer, I kan se her. Først og fremmest skal man lave nogle manuelle målinger af kemien i luften, og der får man kittet ud til at lave sådan et apparat her. Man får alle delene her, og så en instruktion i, hvordan man skal sætte det sammen. Det er ikke spor svært, det er ret nemt at sætte det sammen. Og så trækker man en luftprøve igennem i det rør, I ser her. Og røret, som jeg så står med her, skal så lige plomberes. Og så putter man det ned i en pose med en label på, hvor man skriver, hvilken dag det er, man har taget målingen. Var det den dag med udluftning, eller var det den dag uden udluftning? Og så sender man det hele ind til forskeren. I kittet, der får I også en frankeret kuvert med forskerens navn og adresse og det hele udenpå. Så det er bare lige at putte det i, og så finde en postkasse eller et Post Danmark kontor et eller andet sted. Det, som forskeren fra Aarhus Universitet også rigtig gerne vil have, det er, at man sætter sådan en op her. Så den får I sendt ud til låns, kan man sige. Det er en sensor, som er ret nem at koble til i klasselokalet. Den skal bare have nogle batterier ind og sættes op. Man får en fin vejledning til, hvordan man gør. Og den står så og måler kontinuerligt på kemien i luften. Altså kemiens sammensætning i luften. Og det handler alt om elevernes parfume. Hvad er der i deres madkasser, når de åbner dem? Hvad sker der, når de tager overtøj med ind i klasselokalet? Hvad afgiver væggene? Og så videre og så videre. Masser af forskellige kemiske stoffer. Og der sætter man den her kontinuerlige måler op, som så kigger på det. Det er første gang, i hvert fald i Danmark, men vi har heller ikke rigtig kunne finde så meget på det i udlandet, at vi sådan måler på så mange klasselokaler, hvad sker der med kemien i et klasselokale. Når man får det her ud, så får man samtidig også et isimeter ud. Det er den her. Det er også en, der står og måler kontinuerligt, men ikke på kemi i luften. Den måler på 4 af de fysiske parametre, som I også skal lave punktmålinger med i det obligatoriske masseeksperiment. Så den står altså og laver nogle kontinuerlige målinger af jeres CO2-niveau, men også af temperaturen og også af støj osv. Den er koblet til en database, hvor I har mulighed for at gå ind og se jeres egne resultater. Når selve eksperimentet er overstået, så kan I simpelthen gå ind og se, hvordan så de kontinuerlige målinger ud. Så kan I bruge det i jeres undervisning, eller I kan også bare bruge det til almindelig oplysning for jer selv. Hvordan ser det ud i vores klasselokale? Og det er også nogen, der er til låns i de 3 uger her, og det er lidt det samme. Man sætter den bare ind, ledning osv. Det er ret nemt at sætte den op, og der følger også en vejledning med til, hvordan man nemt sætter isimeteret op. Så hele det kit her, det er faktisk ekstra målinger. De fysiske målinger, kontinuerlige fysiske målinger, får forskerne fra DTU adgang til. Det er dem, der også er på det obligatoriske eksperiment. Og alle de her kemimålinger får forskeren fra Aarhus Universitet adgang til. Så hvis I tilmelder jer, de 100 ekstra klasser her,
så gør I det sindssygt godt, fordi det her synes, det er noget, man ikke har kigget så meget på før. Så det glæder vi os også rigtig meget til at se, hvad har kemi af betydning for eleverne i et glaslokale.